god formiddag. Eller god formiddag er det, ved at være. Vi er kørt fra campingpladsen. Vi har haft en fantastisk nat. Stille og roligt. Ligger derude på Gose ude foran pladsen. Det har været rigtig perfekt. Ja. Og vi sad ikke fast for en gang skyld. Så det er jo perfekt. Nu er vi kørt til Odense Downtown. Centrum her. Og vi skal ind og finde H.C. Andersens hus og lidt have. Og så går vi lidt rundt, og så ser vi lige, hvor meget vi vil være her. Ja. Og så triller vi hjem af derefter. Ja. Medmindre vi finder noget på vejen hjem, det ved man jo aldrig, men det tager vi beslutning om, når vi kører. Så følg dig lidt med os her i Odense, så lad os da lige se lidt af, hvad der er, og en lille smule af, hvad der er at se her i Odense. Hvad er det, du kommer med? Og vi skal have noget god kaffe, ikke? Skal have god kaffe? God kaffe. Fantastisk. Nå, men jeg har også fundet H.C. Andersens hus, så jeg ved, hvor vej vi skal. Okay. H.C. Andersens barndomshjem. Se, den der sten, vi ser lige nu, hvor det her står, den er fra 1875, fra hans 70-årige fødselsdag. Og så huset er endnu ældre, ikke? Det er vildt, der står også noget hen på døren over. Han vinkede. Det er sådan, det skal være. Det er godt at se, vi autocamper for, at vi holder sammen. Og vi vinker til hinanden. Det er nu vigtigt. Så er ferien ved at være slut, og vi er på vej hjem nu. Ja, vi holder lige nu på en resteplads og har lige tømt alt vand af. Alle de steder, som vi nu har lært, vi skal gøre. Og der er stadig lige nogle kilometer hjem, men så står det åben, og så rører vandet, hvis der er lidt tilbage i slangerne. Den lille bit smule, der skulle være tilbage, det rører sig ud under kørsel, ikke? Ja. Yeah. Så vi har virkelig nyt ugen, synes jeg. Vi har jo haft minus 12 grader om natten, og lige nu er det jo op til det er 10 grader her om dagen, så det er virkelig noget temperatursvingning, der har været i løbet af en hel uge. Ikke? Jo, og det er en hel uge. Ja, en kort uge jo faktisk, ikke? Altså. Ja, fredag til fredag. Nu er det lørdag dag, ikke? Så ja, fredag til lørdag. Så jo. Det har været fantastisk. Jeg synes, vi har fået oplevet meget. Jeg synes også, man kan også mærke, at man er lidt træt nu her, ikke? Fordi man har virkelig fået mange indtryk. Vi har været på farten stort set alle dagene. Ikke? Så det er i hvert fald noget af det, vi også skal lære lidt, når vi nu skal afsted. Det er de her dage, hvor vi bare ligger det samme sted, uden at vi nødvendigvis skal ud og se noget. Ikke? Fordi man suger meget indtryk til sig. Ja. Men det har været fedt. Jeg har det. Altså, jeg har været næsten taknemmelig for, fordi vi har jo ikke kunne se noget museer. Vi har ikke kunne se noget på grund af corona. Nej. Det har næsten været rart. Ja. Altså ikke fordi, at jeg ikke vil se de steder, for det vil jeg rigtig gerne. Men det, at vi har nydt naturen på en helt anden måde, end vi ellers ville have gjort. Vi har jo været ude i naturen hver dag.
Og det kan vi også godt lide. Vi er ikke så meget til museer og andet. Sådan. Jo, sådan 2. verdenskrigsmuseer og sådan noget kan vi godt, men ellers museum siger sig ikke os ret meget. Vi er mere faktisk til naturen og den del af. Så det har været fantastisk. Vi har virkelig nydt det. Mm. Vi håber, at I vil komme med en masse forslag til steder, vi skal se. Vi har allerede nu, vi har slået noget op på Facebook her. Der var et andet, jeg kan ikke huske, hvad det hed, ved Odense der. En lille ø, som var en gammel losplads. Jeg kan ikke huske, hvad det hed. Men der var mange af der skrev, at vi skulle ud til at se. Det er noget, vi så ikke i dag. Men det må blive næste gang, vi skal til Fyn og ud og opleve noget. Så har I nogle steder, vi skal ud og vi bare skal ud og se, jamen, så skriv det hjertet gerne til os. Og ja, ellers følg med på kanalen, hvis I har lyst. Husk gerne at abonnere, og har I lyst til at støtte os med medlemskab, så vil vi blive mega glade for det. Og tak til alle jer, som allerede støtter os der. Og det er jo så den sidste video her i vores lille serie, miniserie. Fyn rundt på her i vores vinterferie. Vi håber, at I har kunne lide alle videoerne. Og ja, nu er der ikke andet tilbage end at bare sige tak for nu, og så må vi jo se, hvornår de næste eventyr finder sted, og de næste steder, vi skal hen, og så skal vi nok tage kamera med det også, og tage jer med derud. Så tusind tak, fordi I gad at se med, og så ses vi bare i den næste video. Hej hej!